Hvor lang tid tager den der dyrlægeundersøgelse, eller dyrlægebedømmelse? Den tager man, typisk, alt efter hvor gavet dyrlægen er, sådan 3-4 minutter. Hvad er det, dyrlægen han ser efter? Han skal kontrollere alderen på hesten, tænder og hul, det er hul og hårlag, og det er almindelig tilstand. Og så er det benstillinger og hæve ben, galler og så kønsorganer for hængstene. Og det er jo ikke sådan, at hvis man kan godt blive bedømt og kort, selvom man har problemer der, men den del med testiklerne, det er jo så det, der afgør, at man sidenhen kan få avlstilladelse. Ja. Men hvorfor går man så meget op i at kontrollere det? Det gør man jo så, fordi at visse testikelsygdomme, de er arvelige, og blandt andet, man ønsker ikke klaphængste, eller fordi de er jo meget omkostningstunge og skal have kastreret, de skal jo operere, så det er jo 4.000, det vil koste, og der er jo også altid en risiko under en operation. Hvad er det mest almindelige anmærkninger, altså som sådan en dyrlæge? Det mest almindelige, det er nok lidt det at bruge der benakser. Det tager dyrlægen så stilling til, og så som dommerne så også kan bruge, og det kan man sige, at så er der et par øjne mere, der har set hesten et andet sted end de 8 minutter, som hesten er til bygningsbedømmelse. Også. Hvad bruger dommerne dyrlægens bemærkninger til? Så bruger dommerne også til at se, om der er været nogle bemærkninger på benene, ja. Og hævet galler og sådan nogle ting, der også